Lyssignalerne i Odense skifter for hurtigt. Det giver blandt andet problemer for Tove, der går med krykker. Hun føler sig klemt i trafikken og vil nu have en reaktion fra kommunen. De blødeste trafikanter i Odense skal have fart på, hvis de vil nå over fodgængerfelterne, mens lyset stadig er grønt. Det skaber problemer for nogle af byens gangbesværede borgere, som for eksempel Tove Møller Rasmussen, der er bestyrelsesmedlem i Ældresagens lokale afdeling. Ja, problemet er jo, at man ikke kan nå over for grønt lys. Og inden jeg når over, så er det skiftet til rødt, og så står jeg derude midt på og med livet i hænderne. Men der er jo en helle i midten. Ja, det ved jeg godt, og jeg står også på den helle. Men det er ikke særlig rart at stå der, når bilerne de suser forbi. Jan Bavnhøj Andersen, der er driftsansvarlig for signalanlæg i Odense Kommune, mener ikke, at problemet er så stort, og at det hele bunder i en misforståelse af loven. Man har også mere end grøntsiden til rådighed. I det øjeblik, man træder ud, og især hvis man træder ud som den sidste, lige når der holder op med at være grønt, ja, så skal man nå at komme over. Og i den tid, imens der er rødt, og man som fodgænger kigger op på et rødt signal, der er der også rødt for alle bilerne. Jane Jegin, formand for By- og Kulturudvalget, erkender dog, at der er visse problemer ved nogle af byens signalanlæg. Der er ingen tvivl om, at nogle steder hen, der skifter det hurtigt, når man er fodgænger, især hvis man er gangbesværet. Og jeg har også opfordret til, at man kommer og fortæller, hvorhen. Jeg vil gerne understrege, når man først er kommet derud, mens der har været grønt, så skal bilisterne vente, indtil man er kommet over. Men vi er nogle steder hen udfordret. Tove Møller Rasmussen kan dog ikke bruge lovgivningen til meget, og mener ikke, at folk er klar over, at bilerne skal holde tilbage fra dem. Nej, det tror jeg ikke, de ved, og jeg ved da heller ikke, om jeg tør gå over for rødt. Jeg vil da stå med livet i hænderne der og være bange for at blive påkørt. Der er altså problemer i trafikken lige nu, men Jane Jegin lover, at de ældre fremover vil blive hørt i kommunen. Vi har indgået en samarbejdsaftale med ældrerådet, sådan lidt mere formalistisk, hvor vi også får holdt nogle møder, netop for, at vi i højere grad får sat fokus på at få deres indspark ind, så de kan få lov til at sætte en dagsorden, hvad vil de gerne snakke om. Rådmand Jane Jegin vil nu prøve at afhjælpe problemerne ved de omtalte lyskryds. Og nu videre til Tommy med Finansnyhederne.